Vores hjerte banker for slangeventiler. Denne passion, vores know-how og erfaring inden for udvikling og fremstilling af slangeventilløsninger bidrager direkte til succesen af jeres anvendelse og har gjort det siden 1984. Som hjertet af slangeventilen er membranen afgørende for en lang levetid, selv under de mest barske betingelser. For at leve op til vores forbillede, anvender vi kun indholdsstoffer af den højeste kvalitet i fremstillingen af membranerne. Kontinuerligt optimerede compoundformler og en produktionsproces, der er afstemt ned til mindste detalje, garanterer enestående levetider. I over 40 år har vi ved hjælp af den mest moderne konstruktionssoftware udviklet innovative slangeventilløsninger, og vi vækker begejstring med dem hos titusindvis af kunder på verdensplan. Vores uovertrufne salgsvolumen gør det muligt for os at bruge de mest økonomiske og bæredygtige produktionsprocesser. Fokus er i den forbindelse på anvendelsen af genanvendte materialer og reduktionen af fossile råstoffer. I den forbindelse garanterer vi den højeste konstruktionsmæssige sikkerhed og lægger især vægt på udviklingen af ekstremt lette og kompakte løsninger. Resultatet: et fremragende forhold med pris og ydelse, som står for effektivitet, lang levetid og skånsom omgang med ressourcer. Individuelle automatiseringer under monteringen muliggør en dagsproduktion på over 2.000 enheder. Vores kvalitet sikrer vi kontinuerligt med strenge vareindgangskontroller, fremstillingskontroller og holdbarhedsprøvninger. Vi individualiserer slangeventiler til en komplet løsning, inklusive tilbehør, helt efter kundens ønske. Af over 15.000 varianter har 3.000, der straks er tilgængelige fra lageret. Vores eksperter hjælper jer med alle udfordringer over telefonen, via en videokonference eller direkte i marken. Over 50.000 tilfredse kunder i mere end 150 lande stoler allerede på den konstante kvalitet af slangeventiler fra ACO. Tag det næste skridt og sats på ACO slangeventiler. Kontakt os nu.